Her har vi fra Henry Lloyd en sejlerjakke fra Maverick-serien med tre lag Gore-Tex, som er både vandtæt, vindtæt og åndbar på en gang. Jakken har en krave, der giver god beskyttelse, og ved hagen er der en flisforing på indvendig siden, som gør, at den ligger behageligt mod hagen. Ærmerne er asymmetrisk afskårende, så den går længere ned på udvendig side og lidt kortere ind for inden, sådan at du har bedre bevægelsesfrihed. Så her har vi en perfekt sejlerjakke til tursejleren og til kapsejleren.